Godmorgen. Jeg er lige nu i Japan med min familie, og lige nu der er vi i en by, der hedder Kyoto, hvor vi bor. Men i dag der skal vi over til en anden by, der hedder Osaka. Så lige nu der er vi på vej over til stationen for at tage et lyntog, eller det, der hedder et bullet train derover. Jeg ved ikke, om I kan se det, men de her to, det er simpelthen cykelparkeringskældere. Så det er ligesom et system, hvor cyklen bliver kørt nedenunder og lagt direkte til en parkeringsplads. Så det ikke fylder så meget. Der er generelt virkelig mange sådan smarte og meget optimerede løsninger her i Japan. Og en anden ting, så må man stort set ikke ryge nogen som helst steder, hverken på gader eller nogen andre steder. Kun i sådan nogle små bokse her, der er lavet til rygning. Vi er inde på stationen nu, men vi er ret sultne, så jeg tror lige, at vi ser, om vi kan finde en eller anden lille snack eller et eller andet at tage med. Der er virkelig mange steder, man kan købe mad. I mange lande vil jeg sige, at det er et rigtig, rigtig dårligt tegn, hvis der er eksempler på, hvordan maden ser ud på restauranter. Men i Japan er det altså helt normalt, at der er plastikudgaver af maden. Og det betyder ikke, at restauranten er dårlig eller noget overhovedet. I Tokyo kom vi faktisk også forbi en butik, hvor man kunne købe de der forskellige plastikmad. Og man kan også komme på et kursus, hvor man kunne lære at lave den ret, det nu var, man gerne ville lave. Så det er en stor ting her. Når vi får en lokal bager her, vil lige se, om vi kan finde noget mad med. Ej, det ser også godt ud der. De har mange meget anderledes ting. Vi skal med det, der hedder Shinkansen. Sådan et bullet train, eller det der sidder Shinkansen her, de kører virkelig, virkelig hurtigt. De kører nemlig op til, jeg mener, det er sådan noget 320 km i timen. Det er klart den hurtigste måde at transportere sig sådan fra sted til sted her i Japan. Og en anden ting ved med også, at de altid er helt præcis til tiden. Jeg tror sådan noget med den største forsinkelse, de har, det er sådan, altså det er nærmest nogle få sekunder. Og det er altså lige meget, om man skal kort tid med dem, eller man skal køre mange timer gennem hele Japan. Fordi at Japan, det er et relativt stort land. Det vi skal i dag, det er en tur på, jeg tror det er 50 km. Og det tager kun lige omkring 13 minutter. De har både vogne, hvor man reserverer sig og hvor man ikke gør. Så hvis man for eksempel, som i går, der var vi nede i Hiroshima, som er helt nede i Sydjapan. Og det tog bare en time og 45 minutter at køre rigtig, rigtig langt. Men der havde vi selvfølgelig reserveret sæder, fordi vi gerne ville være helt sikre på at have plads. Lige den her strækning, vi skal med nu, den er super kort, og den kommer hver tredje minut. Så det skal nok gå fint. Jeg tog nu, og jeg tænkte, at jeg lige ville smage det. Jeg tænkte, vi kan købe bæren. Sådan helt luftigt brød. Jeg tror, der stod noget med, at der var kastanje inde i. Kastanjecreme, men jeg er ikke sikker. Jeg ved ikke, om man rigtig kan se det, men der er en hel kastanje her. Og så sådan noget creme under. Uff, det er lækkert. Det er virkelig lækkert, det brød. Sådan helt cremet, nødagtigt og tilpas sødt. Det andet brød, det ser sådan her ud. Jeg kan så ikke lige huske, hvad det hedder, men jeg tror, det er sådan ret klassisk, sødt brød. Det er lidt sprødt her, og så er det ellers sådan helt blødt på siden med kæmpe sukkersukker. Det smager også godt. Sådan lidt sejt og lidt sødt, smøragtigt brød. Til Osaka nu, og som man måske kan fornemme, så det her er en meget, meget stor by, og der er så mange forskellige sådan kæmpe skilte og meget japanske butikker, kan man vel kalde det. Jeg tænker egentlig bare, at vi går lidt rundt og ser, lige nu er vi på en gade, der hedder Dotonbori eller noget i den stil. Jeg tror, vi ser, om vi kan finde et eller andet, måske noget snack at spise. Første stop bliver den her gyoza-brød, og man kan få sådan nogle gyoza eller dumplings. Den her bakke japanske dumplings, og den er toppet med forårsløg, mayo, hoisinsauce og så sådan nogle syltede ingefær her, tror jeg der. Så mega lækkert ud. Jeg elsker dumplings.
de er gode. Ej, de er så lækre. Det er virkelig gode dumplings her. Jeg tror, jeg muligvis er de bedste dumplings, jeg har fået i Japan og så videre. Vi vil gå lidt videre og se, om vi kan finde noget andet. Næste stop, det bliver den her takoyaki-bod. Og takoyaki, det er sådan nogle japanske, det ligner lidt sådan små æbleskiver, men det er så i en saltudgave, hvor der er et lille stykke blæksprutte inde i midten. Jeg har smagt det før, men det er noget tid siden, så jeg glæder mig meget til at smage de her. Og det er også der, hvor der er en blæksprutte udenpå. Det ser sådan her ud, de er blevet toppet med, jeg tror det er takoyaki sauce, noget mayo, et eller andet grønt drys, og så de her på toppen, som jeg mener hedder dashi, jeg er ikke helt sikker. Det er i hvert fald en form for helt fint skåret tørre fisk, og fordi det ligesom ligger på noget varmt, så ligner det, at de bevæger sig. Det ser lidt sjovt ud. Jeg prøver lige at smage den her, det er umiddelbart meget varm. Det der dej er noget blødere, end jeg lige troede, men det er så lækker med det der chewy inde i midten. Mega lækker, der er sådan rigtig umami cremet, men det der blæksprutte inde i, det er virkelig også godt, men jeg kan også rigtig godt lide blæksprutte, så lækker. Vi køber lige en vand på en af de mange vending machines her. Det er dejligt nemt at finde et sted, hvor man kan få vand eller noget andet. Vi er gået i kø til et sted nu for at smage en rigtig japansk cheesecake. Altså sådan en, der er meget, meget luftig. Jeg har aldrig smagt det før, så jeg glæder mig til det. Der er en relativt lang kø, hvilket der er til mange ting her, men det vender man sig til i Japan. Kø, og det er noget, der bliver brugt meget. Så her er en stor del af åben. Og det bliver bare ikke åben til åben. Til de friskbagte af dem. Der er også en lidt kortere kø derovre til, hvis man vil have nogle af dem, der er kølet af. Vi har lige fundet sted at sidde her og smage kagen, og den er stadig dejlig varm faktisk. Jeg er meget spændt på den. Og vi har altså ikke noget at skære den ud med eller noget, så jeg ved ikke, om man bare brækker den i stykker, eller hvad man gør. Nej, åh, den er varm. Og så er der et lille stempel på toppen. Den er helt uoplig, fordi den er så luftig. Jeg har ingen idé om, hvordan det er, man spiser det her. Jeg prøver bare at brække sådan et stik. Jeg tror, det er rosiner der i. Den er floppy. Det er helt lyst og floppy. Prøv lige at smage det. Det er så luftigt. Jeg ved slet ikke, hvad det minder om. Det smager mega godt. Man er ligesom, på en eller anden måde ligesom at tygge i et eller andet sådan nærmest luft. Og så er det sådan lidt sødt smøragtigt, men også ret ikke luftigt. Hvor er det sjovt. Altså, jeg ved slet ikke, hvad det minder om. Det smager ikke så meget ost, men jeg tænker, at der er noget cream cheese i. Kan man ligesom gøre det til en cheesecake. Nu vil vi lige sidde og spise den her. Jeg ved ikke, jeg tænker bare, at vi brækker den i stykker. Og så finde et sted at drikke noget kaffe bagefter. Der sad stadig lige og sidde og få noget kaffe, hvilket var mega dejligt. Det var faktisk sådan en brætspilscafé. Der var i hvert fald super mange forskellige brætspil. Vi spillede ikke så meget, men der var mange sjove, sådan også japanske, lidt anderledes spil. Nu er vi på vej over til sådan et sted, jeg ved ikke helt, hvad man kalder det. Lidt en form for spillehal, men med sådan fysiske spil, altså sådan lidt mere sportsagtige spil. Japan er rigtig kendt for alle de her forskellige gaming, anime-agtige ting. Og det har skulle så være et sted, der er lidt anderledes på den måde, at man bare sådan betaler en entré, og så har man et eller andet antal tid til alle de ting, man gerne vil prøve. Det er det her, der hedder Round 1 Stadium. Hvor de har en del etage på siden, hvor der er de forskellige kraner og andre spil, hvor det er lidt mere gaming-agtigt eller lotterier. Der er en hel del etage i det her. Og der er høj musik og mange mennesker. Sportsflow nu, og vi har lykkedes med at købe nogle billetter til halvanden time, hvor man kan bruge alle tingene på de her, jeg tror det er 5 etager eller sådan noget, så ja, det vil vi egentlig bare gå i gang med. Vi prøver at virtuel betegne.
godt. Vi er lige kommet ud nu efter den halvanden time, og det var faktisk mega sjovt at prøve. Også det der med, at man bare kunne vælge lige præcis de ting, man ville, så man virkelig fik prøvet mega mange ting på halvanden time. Man kunne vælge mellem halvanden, tre, otte timer eller en hel dag eller døgn. Jeg tror måske, de har åbent rigtig mange timer i døgnet. Vi valgte bare det korteste, fordi vi også gerne vil se lidt andre ting her. Der var ikke sådan en super stor prisforskel. Jeg mener, vi gav lidt over 100 kroner per person for den halvanden time, og man kunne sagtens have brugt længere tid. Vi kunne ikke engang nå at prøve halvdelen af tingene. God oplevelse. Også til sidst fik man lige sådan nogle små QR-koder, som også kunne prøve en af de der kranmaskiner, hvor man kunne fange noget. Vi fangede selvfølgelig ikke noget, men det var mega sjovt at prøve. Nu vil vi smule lidt videre over Niosaka. Vi har fundet sådan et sted, hvor man kan få sådan en japansk vaffelmønt med ost i, så det har vi bestemt. Den er formet som en 10 yen. Den er meget varm. Og der er meget ost i. Kan I prøve at smage osten? Ej, det er sjovt. Det er, sådan, det er lidt en sød vaffel, men så med ost indeni. Jeg vil sige, at osten er sådan ret gennemsnitligt. Det er ikke noget særligt, men lidt plain. Det må være den mest elastiske ost, jeg har prøvet at spise. Måske mere sjov, når det smager mega godt. En anden ting ved Japan, nu glemte vi lige at smide der papir ud fra den der vaffel, vi lige har spist. Og der er stort set ingen offentlige skraldespande nogen steder i Japan. Altså som i overhovedet. Det er uden tvivl nemmere at finde et offentligt toilet end en offentlig skraldespand. Og på trods af det, så er der altså helt rent på gaderne og ingen skrald, altså nogen steder. Vi er gået ind på sådan et madmarked nu. Vi er godt nok lidt sent. Klokken er sådan noget lidt i 6, så det er egentlig relativt lukket. Så hvis man skal besøge det, skal man nok være her lidt før, men der er stadig nogle af tingene, der er åbne. Så vi går bare lige og kigger lidt i butikkerne og fiskemarkedet og sådan noget der. Jeg synes, en hummer, det der. Den er jo været 4 gange så stor som en normal stor hummer. Det er tumor. Er det tumor? Åh, det er altså stor tumor. Jeg tror, at vindruer, det er noget meget eksklusivt her. Det her er nærmest det billigste, jeg har set, og det koster 50 kroner for en bakke. Nu er vi gået i gang med at kigge efter et sted til aftensmad, og jeg tror, vi prøver at finde sådan en Japanese barbecue restaurant. Det hedder et eller andet i stil med yakiniku. Jeg ved overhovedet ikke, hvordan man siger det. Men i hvert fald, så er det det, vi tænker, vi prøver at finde restaurant med. Og lige nu går vi på sådan en gade, hvor det er fyldt med alle mulige restauranter, men primært restauranter, der serverer det. Vi har også ind i restauranten og bestilt nogle af de forskellige ting, vi skal grille. Så har vi sådan en lille bordgrill her. Det her ting, det er det der wagyu-kød. Men jeg synes, man så selv lige vurdere, hvor rystet skal være det her. Ja, det var ikke så godt. Hvordan det her sidder fast? Åh, det ser grillet ud. Den lille japanske gurkesalat og kartoffelsalat. Og der er en flammer. Ja, det var bare kød på den før. Lækkert. Åh, det der fedt marmorering er lækkert. Var det det, der var wagyu rib? Ja. Åh, der er meget smag. Det er så lækkert. Det smager virkelig grillet sådan på en rigtig god måde. Altid perfekt kogt ris her i Japan. Hvis man er japansk gurkesalat også. Virkelig lækkert. Det er faktisk meget sjældent, jeg spiser sådan oksekød på den her måde, men det her det er mega lækkert. Og japansk kartoffelsalat. Som jeg ikke lige ved, hvad der er, der gør, er der kød i. Der er kød i den her kartoffelsalat. Så jeg også bestilte det her sæt, der hedder Rice and Tea Set. Der var en tallerken kød med os. Så tjeneren fortalte os lige, at det er meningen, at man putter noget af kødet oven på risen her. Så tilføjer man de her ting. Jeg ved ikke, hvad det er, det her. Og så skal man hælde det her over riset. Jeg tror, det er te. Virker meget specielt.
Det lyder lidt sjovt med at hælde te ovenpå risen. Nu rører jeg lige det her. Mega lækkert. Der var ikke rigtig noget af det der hvide mad på lommet, der var peberrød. Så det er lidt lækkert spicy, men det smagte mega godt. Vi blev færdige med vores japanske barbecue yakiniku, tror jeg det var det hed. Det var virkelig, virkelig lækkert og altså virkelig et godt kød. Nu tror jeg bare, vi vil gå lidt mere rundt i byen her og se den om aftenen i mørke. Vi går tilbage i det område, hvor vi er startet, som hedder Dotonbori. Så man det ser, der er lige købt sådan en her stik, som hedder en danko. Jeg ved ikke, om det skal udtales, men noget af den stil i hvert fald. Og det er sådan nogle, jeg tror, det er sådan nogle chewy, mochi-agtige huler, og så er der sådan noget karamel udenpå. Prøv lige at smage den. Det er så sjovt, der er så mange asiatiske desserter, hvor det virkelig bare er sådan konsistenserne, der er anderledes. Det her er sådan helt meget chewy kugle, og så er det en karamelsauce, der smager virkelig meget af karamel. Sjov lille asiatisk dessert. Det ser sindssygt så mange mennesker, der er her. Det er også weekend lige nu, men det er helt vildt. Det minder mig lidt om sådan Asian svar på Times Square i New York. Når man går på gaden derovre, det er så svært at komme forbi. Nu smutter vi tilbage mod Kyoto. Først med metro og bagefter med Shinkansen, som er det der bullet train. En anden sjov ting, når man tager tog eller metro her. Nu er der ikke super mange mennesker. Selv når der er mange mennesker, så står folk i de pæneste køer. Nu er det godt nok tegnet op her. Altså sådan ellers generelt på et åbent togperron, så står folk i en lang kø for at komme ind. Og så hvis man tager rulletrapperne, det er altså en af gangen ud til venstre side, og så kan man gå opad. Folk er meget, meget ordentlige og kan godt lide køer og ikke snyde eller overhale eller noget af den stil. Vi er tilbage i Kyoto nu, og lige nu der er vi egentlig bare på vej tilbage til vores hotel efter en rigtig dejlig dag i Osaka. Tænker ikke, vi kommer til at lave super meget mere, og jeg vil egentlig bare slutte den her video af her.